Hej og rigtig hjertelig velkommen til det her mini-webinar, som meget gerne skulle hjælpe dig med at finde ind til dit livsformål. Først så synes jeg, det er vigtigt at komme lidt ind på, hvorfor at det er vigtigt at kende ens livsformål. Og det er det simpelthen, fordi at vi ellers kan komme til at opleve, at vores liv føles ufuldendt, og det mangler værdi og mening, hvis ikke at vi ligesom får det her livsformål i spil. Så jeg synes jo, der er nogle rigtig gode grunde til, at vi netop dykker ned i det her og bliver afklaret omkring det, sådan så at vi kan bringe mere glæde og tilfredshed ind i vores liv. Så der er en lille proces, og mit bidrag til den proces, det er 5 spørgsmål, som kommer her om lidt, og som, når du kan svare på dem, meget gerne skulle have et klart billede af, hvordan dit livsformål ser ud for dig. Og noget af det første, som vi skal ind på, det er, at du skal kunne svare på, hvem det er, du er. Og for nogle er det meget simpelt. Det kan måske være at bare sige sit navn højt. Altså, så føler man, at så ved man, hvem man er. Og for andre kan det her være et meget komplekst spørgsmål at skulle svare på. Så der må du lige nu sidde og mærke lidt ind, hvor på den skala, at du ligesom passer ind, og at du i hvert fald uanset hvor du befinder dig, bliver afklaret omkring det her. Hvem er du? Og når du ved, hvem du er, så skal du også vide, hvad du elsker at lave. Hvad brænder du for? Hvad kan du ikke lade være med at lave, uanset om du fik penge for det, eller gjorde det gratis? Det er også rigtig, rigtig vigtigt, at du får det sat i værk. Og her er det jo selvfølgelig også vigtigt at nævne, at det behøver ikke at være arbejdsrelateret. At det kan lige så godt være en fritidsbeskæftigelse, som du har gang i her. Men det, der bare er vigtigt, det er, at du skal elske at lave det, du laver, og at du har klarhed omkring det. Og når du så ved det, så skal du også vide, hvem det er, du gør det for. Du skal kende din målgruppe, dine modtagere. Du skal vide, hvem de er. Og på den måde bliver du også endnu mere klar over, hvordan dit livsformål ser ud for dig. Og der er lidt flere ting, du også skal være klar over. Du skal også vide, hvad din målgruppe har brug for. Du skal kende deres behov, sådan så at når du gør det, du elsker at lave, og du kender din målgruppe, at du så også kan opfylde det behov igennem den gave eller de værdier, som du sætter i værk. Og når det er i spil, så sidst men ikke mindst, så skal du også vide, hvad din målgruppe, din modtager får ud af dine gaver. Hvad bliver resultatet af dit bidrag? Det skal du også være bevidst om, for at du kan være helt klar på, hvad dit livsformål er. Så det er altså de her 5 komponenter, der skal i spil, og som du skal være afklaret omkring. Og det, der er rigtig interessant her, synes jeg, det er jo, at det i virkeligheden kun er de 2 første spørgsmål, som handler om dig. At de sidste 3 handler om verdenen omkring dig. Og det synes jeg er en meget fin ramme at sætte omkring ens livsformål, at det her det også handler om at komme ud til omverdenen, at man bidrager med noget til den verden, man er omgivet af, at det på den måde skaber en helhed, og at vi jo på den måde også ikke kun bidrager med glæde og tilfredshed til vores eget liv, men der også er en verden omkring os, som også nyder godt af, at vi gør det, som vi elsker at foretage os.